Mit navn er Mikkel Munch-Fals, og de eneste dyr, jeg ejer, er dem, der ligger i min fryser. Hakket, fileteret eller vendt i rasp. Der findes stadig flere kæledyr i Danmark, og vi engagerer os i vores dyr og i livet som dyreejer. Vi går til dressur med vores dyr, deltager i foreninger for dyr, ser tv-programmer om dyr og læser tidsskrifter om dyr. Samtidig gennemfører vi i Danmark hvert år en regulær dyre-holocaust. Vi holder kyllinger, kalve og svin effektivt indespærret for at dræbe dem systematisk. Omtrent 20 millioner svin bliver opfedet, henrettet, parteret og puttet i plastik hvert eneste år. Alene i Danmark. 20 millioner. Det er meget blod at have på sine hænder. Velkommen, Mathias Elrød Madsen. Tak. Du er medlem af foreningen Go Vegan, og så er du sociologistuderende. Du er i færd med at skrive en bacheloropgave med titlen Speciesisme om menneskers vold mod andre dyr. Du er også veganer, det vil sige, at du hverken spiser eller iklæder dig noget, der har med dyr at gøre. Og du definerer dig selv som antispecicist. Ja. Hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg er den opfattelse, at alle dyr, inklusive mennesker, er her på planeten i deres egen ret, og at det derfor er moralsk forkasteligt, når mennesker dræber andre dyr, eller i hele taget holder dem i fangenskab og udnytter dem og deres kroppe. Så vi er lige, er det, du siger? Vi er dyr og mennesker. Ikke ens, men vi er lige. Der er masser af forskelle på kryds og tværs af arter, men vi har lige meget værdi. Så diskriminationen af dyr svarer til diskriminationen af menneskelige minoriteter? Ja. Vi ved i dag, at andre dyr er sansende, bevidste væsener, og vi bør se på dem som de individer, de er, frem for at se på dem som objekter og ejendom. Ja. Mathias, du har jo tøj på, ja, og du spiser 3 gange om dagen, går ud fra. Hvordan gør du det som antispecicist? Altså, jeg undgår læder, pels, uld, når jeg køber tøj, og jeg spiser en hel masse lækre vegetabilske fødevarer. Mm-hmm. Det er ikke noget problem ernæringsmæssigt at leve af planter. Tværtimod er det sundere end at spise andre dyr og deres modermælk og æg. Hvordan er det for dig at leve i en verden, altså personligt at leve i en verden, hvor krænkelserne og vold mod dyr er så tydeligt hele tiden? Ikke direkte, men indirekte i form af shawarma-butikker og kølediske og sådan noget. Hvordan har du det med det? Det er selvfølgelig hårdt dagligt at blive konfronteret med vold og undertrykkelse og også specicistiske normer og attityder hos mennesker. Men jeg er jo opvokset i en specicistisk kultur, og jeg har selv været specicist indtil for nogle få år siden. Så jeg har nok stadig et vist filter og en evne til at blokere de her indtryk, når jeg vil. Du sidder jo her. Du sidder i okse, ja, og du sidder over for mig. Jeg er iført ko. Ja. Føler du ubehag? Nej, ikke som sådan. Jeg studsede over det, da jeg kom ind og tænkte over, at nu skulle jeg sidde her og tale om specicisme i stole lavet af dyr. Ja. Men hvis jeg ikke var i stand til at blokere det lidt, så ville jeg jo gå helt i spåner hele tiden, kan man sige. Der er vel forskel på, om stolen, du sidder i, er lavet af okse, eller om den er lavet af menneske? Jeg vil ikke sige, at der er moralsk forskel på det. Ikke moralsk forskel. Men helt klart vil jeg da have det anderledes med at sidde i en stol, der var lavet af menneskehud. Men det er et spørgsmål om, at jeg er vokset op i en verden, som er specicistisk. Så jeg har været vant til hele mit liv at se på oksehud som læder. Så det er tillært, men i princippet er det egentlig det samme. Du engagerede dig i antispecisme efter at have læst Jonathan Safran Foers Om at spise dyr, som er en bog, der kan få enhver kødelsker til at holde proteinpause. Men du bor på den her planet, Mathias, så det må være svært for dig helt at undgå at krænke dyr. Kan man undgå det? Der vil altid være nogle dyr, som kommer til skade og bliver dræbt, eller i hvert fald bliver fordrevet fra deres habitat, når man anlægger en mark for at producere grøntsager. Så selv i en ideel verden kommer dyr til skade? Ja, vi har jo et fodaftryk, ligesom alle andre dyr har et fodaftryk, men vi kan mindske det enormt meget. Mathias, guderne skal vide, der er meget at føle sig skyldig over i den her verden. Tak fordi du kom. Tak fordi du måtte. At vi mennesker diskriminerer dyr, kan der ikke være tvivl om. Og skal vi ikke lige se, hvor rædselsvækkende æstetisk vores diskrimination kan være?